Nu skal jeg prøve at se lidt nærmere på den her opgave, og hvordan den bliver løst i Mathematica. I den tidligere video har jeg forklaret lidt om teorien bag, hvordan man arbejder med usikkerheder på en funktion og flere variabler. Og det er så det, vi skal bruge rent praktisk i den her opgave. Den måde, jeg vil løse den på, det er først, jeg vil skrive værdien af de her to udtryk ind i Mathematica. Så jeg slipper for at skrive dem ind igen og igen. Og jamen, det ser jeg bare ud på den her måde. X og så exp for at undgå, at jeg har en variabel, der kun hedder x. Det er så lige med s, og så skal vi ellers bare have fyldt tingene på. Så det vil være mit udtryk for x-variablen. Og vi kan lige lave en tilsvarende en for y, og den minder relativt meget om den. Hvor jeg så egentlig bare har sinus lidt flere steder. Og det er faktisk kun det ene sinus, der skal ændres til cosinus. Så det var til at ændre. Godt. Og udover det her, så skal vi også have nogle værdier, vi skal kunne indsætte, når vi finder det passende. Vi har en værdi for alfa, som er 49,4 grader, og beta, som er 66,3, og s, som havde en værdi af 489. Og så har jeg også lige usikkerhederne på både alfa og beta. Men lige nu har jeg faktisk lavet en fejl, fordi alfa er en vinkel, det kan måles enten i grader, men når vi skal bruge sinus og cosinus i Mathematica, så arbejder de altid med radianer. Så derfor skal jeg have konverteret den her vinkel i grader til et mål i radianer. Så derfor laver jeg lige en lille variabel her, der indeholder en omregningsfaktor, som består af pi delt med 180. Og den kan jeg så bare fylde på. De steder, hvor jeg har angivet noget i radianer, så ganger jeg den på. Eller de steder, jeg har angivet noget i vink eller i grader, og så får jeg regnet det om til radianer i stedet for. Så sådan her. Og så har jeg så nogle værdier, jeg kan arbejde videre med. Så det første, de beder om, det er, hvad er gradienten i for det sted, vi nu ser på. Og den er relativt let at bestemme. Hvis vi starter med at se på x, så kan I skrive gradient af x på den her måde. Så betyder gradienten, at vi skal finde ud af, hvad den partielle afledte i med hensyn til alfa, og hvad den partielle afledte med hensyn til beta. Så der skal jeg først give det udtryk, jeg gerne differentiere med hensyn til. Og så skal jeg sige, at det er både med hensyn til alfa og med beta. Og når jeg har sat det ind i de her dobbelte tuber parenteser, så beregner det en gradient. Hvis jeg kun havde et sæt parenteser på, eller tuber parenteser, så vil jeg først differentiere med alfa og derefter med beta. Det er jeg ikke interesseret i. Så nu får jeg så et analytisk udtryk ud for, jamen hvad er gradienten i det her sted. Og det her så kan jeg slutte af med at gøre, det er egentlig at indsætte de målte værdier, vi har for alfa, beta, s. Det gør vi at sætte values på. Og så har jeg gradienten med hensyn til x, eller gradienten af funktionen x, hvordan den afhænger af de to vinkler lige omkring det her punkt. Og når jeg har den for x, jamen så er det også let at få den for y. Så de to størrelser har vi her. Det skal selvfølgelig lige formuleres på en eller anden pæn måde i det, man kommer med et svar, men nu har vi i hvert fald værdierne. Det næste, så skal man have bestemt den usikkerhederne på både x og på y. Og der skal vi så til at og arbejde lidt med gradienterne, også med det udtryk, der blev hentet i en tidligere video. Og det er det udtryk, der
der står hernede med, at vi skal have beregnet funktionsværdien. Det er den rigtige værdi, vi egentlig bestemmer. Og udover det, så skal vi have bestemt den absolutte usikkerhed med hensyn til alfa på x, og den absolutte usikkerhed på baggrund af fejlen i beta. Så tilbage til matematika. En måde at gøre det på, det er at beregne gradienten i... eller nu har vi gradienten af x. Og så skal vi have fundet den absolutte værdi af den. Fordi jeg vil nødigt have det her minus. Og... Nå, jeg fik lige lukket det andet billede, jeg havde fat i før. Men det, jeg mangler at gøre, det er, at jeg har den her absolutte værdi af gradienten, og det skal jeg så have ganget sammen med de usikkerheder, der er der. Altså u alfa og u beta. Så jeg skal have taget den her værdi og gange med værdien hernede, og den her værdi og gange med værdien herover. Og det kan vi gøre direkte ved hjælp af noget, der hedder prikprodukt. Det er at sætte et punktum her. Og så ellers bare regne den ud. Så får jeg en absolut usikkerhed på x-koordinaten på 2,7 meter. Og vi kan gøre præcis det samme med hensyn til y-koordinaten. Og så får vi en usikkerhed på ca. 4,5 meter. Og det er så de absolutte usikkerheder på x og y. Og så den næste del af opgaven, det er så at få kombineret det hele her, sådan at vi kan sige, i hvilket område kan det her på C ligge. Og ja, det jeg prøver lige at gemme værdien af den absolutte usikkerhed i x-retningen og i y-retningen i en variabel, så jeg har en chance for at henvise den til den. Og så skal jeg lige have beregnet både c og y-koordinater for punktet. Og det må jo så være x i... Nu skal jeg lige have gjort... Sådan der. Det giver en x-koordinat, og tilsvarende så kan jeg også bestemme en y-koordinat, hvis jeg ellers har skrevet y her. Godt. Og så skal vi så have den mindste x-værdi og den største x-værdi, vi kan få. Så der kan jeg til cx, og så skal jeg først have trukket den her usikkerhed fra, og derefter lagt den til. Og så kan jeg gøre det samme med y-værdierne. Og så får jeg, at x-værdierne kan ligge fra 320,6 eller 0,7, hvis vi runder af, op til 326. Og y-værdierne kan så ligge i det her område. Og så har vi faktisk regnet hele opgaven. Det håber jeg, I fik lidt overblik over, hvad det var, hvordan man kunne løse den her opgave.